Jamen, vi har haft Esbjerg og FC Helsingør i aktion, Dennis. Og det var jo en kamp, som Esbjerg gerne skulle vinde. Ikke? I den her top 12-kamp, hvis vi prøver at se highlightsen her. Det var Quack mod Jannik i den første. Der skete ikke så meget. Jannik havde på chancen. Ja, han havde lige den enkelte her, og så en chance mere. Og prøv at se den her ball roll. Det er rigtigt, han er flot. Og en kæmpe chance der, at skulle have scoret på den. Og så Quack, vi sad egentlig og snakkede om det inden. Ikke? Hvad var hans udgangspunkt? Det var bare at sørge for, at der ikke blev lukket mål ind. Og så sker det her, Saka kommer foran på kickoff efter 3 minutter. Og så prøv at se den her kavalkade montage af Bækkelunds chancer. Ja, det er den der afslutning med finessen over den lange hjørne. Alisson her henter den. Og igen her afslutning. Altså, Bækkelund skulle score med 3-4 stykker. Så sad vi og tænkte på. Så den her venstre skøjt fra Messi. Den er også flot. Og vi sad til på, at han når det ikke, men 85 minutter står der op på uret, ikke? Og så laver han med Mbappé. Ja, der med finessen endelig ude foran kanten af feltet. Og vi så den i langsomt bagfra smurt helt den op sad i hjørnet. Og det var sjovt, fordi Bækkelund kom også herned. Han sagde, at han havde en 3-4 chancer, eller 5 chancer således. Der var meget større end den, han ender med at score på. Og så scorer han lige pludselig sådan et let tilfældigt skud, sådan lidt uden for feltet. Ja, det har været en kæmpe katastrofe for Esbjerg, og selvfølgelig også for Bækkelund, hvis de har smidt den her. Og nu slet ikke vil selv kunne afgøre det i den sidste kamp, som de jo kan nu, for at komme til playoff. Ja, de er jo faktisk næsten sikre en playoff, fordi så skal de tabe med 10 mål eller sådan noget i den sidste, for ikke at komme til playoff. Så Esbjerg, må vi sige, er med til playoffs efter et par rigtig gode uger her. 3 point til Esbjerg over FC Helsingør.